Jeg er sådan en type, som godt kan lide at lave helt vildt mange forskellige ting. Og jeg har en hobby i cirka 2 måneder, før jeg skal finde på noget andet at lave. Jeg hedder Helene, og jeg er PhD-studerende her på Institut for Matematik, hvor jeg arbejder med geometrisk machine learning. Så det vil sige, at jeg på en eller anden måde kigger på, hvordan dataen former sig i rummene. Hvor jeg på den ene side sidder og kigger i gamle matematiske beviser og leder efter teori, og så bagefter får lov til at anvende det i praksis, hvor jeg sidder på min computer og koder algoritmer. For mig er det mega fedt, at jeg kan få lov til at have en afvekslende hverdag, hvor jeg kan skifte mellem, hvad jeg laver. Machine learning. Det har I sikkert hørt om. Det er et kæmpe hot topic, som for eksempel Google bruger til at genkende billeder. Et eksempel, man kan tænke på, det er, at hvis du giver en billedgenkendelsesalgoritme et billede af en ko på en mark, så er den rigtig god til at se, det er en ko. Så du kan bare blive ved med at give den billeder af køer på græsmarker, og den siger, det er en ko, det er en ko, det er en ko. Men hvis du så tager et billede af en ko, der er på en strand, så kan den lige pludselig ikke længere genkende, at det er en ko. Og det er fordi, det den i virkeligheden ser, det er, at den ser sammenhæng. Den ser noget, der ligner en ko, og så ser den en græsmark. Og det hele er en stor sammenblandet ting. Så et af de store spørgsmål, det er, hvordan får vi computeren til at se det, vi ser? Noget af det, jeg synes er helt vildt spændende, det er, at jeg får lov til at arbejde lige i grænselandet mellem matematik og machine learning. Så på den ene side, så får jeg lov til at gå i dybden med matematikken, som jeg synes er helt vildt spændende. Og så på den anden side, så får jeg også lov til at se, hvordan man rent faktisk kan bruge det i praksis.